Nitrogenkredsløbet. Liv er en vigtig del af nitrogenkredsløbet. Liv består af planter og dyr. Liv bliver senere hen til døde organismer, som bliver nedbrudt af nedbrydere, som f.eks. svampe og bakterier. Nedbrydelsen af døde organismer frigiver ammonium, som kaldes NH4+. Bakterier omdanner ammonium til nitrit. Nitrit kaldes også NO2-. Nitrit bliver omdannet af andre bakterier til nitrat. Nitrat kaldes NO3-. De fleste planter optager nitrat gennem rødderne, men andre planter som bælgplanter optager nitrogen direkte fra luften. Dyr optager nitrogen gennem føden, og når dyr og planter dør, starter nitrogenkredsløbet forfra.